Frederik, hvad vil du gøre for at komme til at spille i morgen? Du har jo fået en revne i dit kindben. Ja. Nå, men jeg vil gøre det alt for at spille i morgen. Altså, jeg fik et brud på kindbenet, men har været til undersøgelse, og det viser sig, at jeg ikke skal have nogen operation. Så det, jeg fik gjort i går, det var, at jeg fik lavet en maske, som jeg så får i morgen tidlig. Og så vil jeg spille med den i første omgang. Og så må vi se, hvordan det føles med masken. Og hvis det ikke føles godt, så må jeg smide den og tage chancen. Hvis jeg nu skal spille i morgen, selvfølgelig. Det er jo kendt, der sætter holdet der. Så ja.